Amoha ana. Jeg fik et job på et postkontor. Min chef var en dame, der lignede min bror. Men hun var flink og en rigtig makker, og hun gav mig en hånd, når vi sorterede pakker. Men pludselig sagde hun, lad pakkerne ligge. Nu skal vi frankere, og du skal slikke. Det var en fredag aften, og det var meget sent. Og i retten sagde hun, det var venligt ment. Men den vær kunne se. I årvis løb jeg fra job til job, for der var altid en, der var efter min krop. Og en voksen mand kan blive frygtet i såret af klap i numsen og hænder på låret. Vi finder os ikke i sexchikane. Vi finder os ikke i sexchikane. Det typisk det os, der skal bringe det på bane. Vi finder os ikke i sexchikane. Giver den en skalle, så er det surt, hvis chefen kun tænker på at knalde. Men lad os stå sammen og kæmpe til trods, for at liderligheden er over os. Farbandala, anvandet blod.